fint. Hvordan stopper jeg? Trykker på den samme knap igen. Men hvad nu, hvis jeg gerne vil have pause? Kan du? Kan du? Ja, for helvede, mongol. Det er så koldt. Vi bliver nødt til at skaffe noget mad. Ja. Men vi bliver nødt til at spise hinanden. Er der ikke andre løsninger? Det kan jeg ikke. Det her, det er dårligt. Min finger. Vi må finde et sted, hvor vi kan få noget mad. Hey! Jeg tror, jeg ved, hvor vi kan få noget mad. Hvor? Det ved jeg ikke. Hey! Ej, okay, så kan ikke stoppe den. Okay? Ja. Den er startet, ikke? Jo. Hey! Jeg tror... Nej. Det er julestemning. Det er julestemning. Fuck ja! Jeg... Hey! Jeg tror, jeg har en idé. Jeg kender nogle rige nogen. Fedt. Hey! Seriøst! Kom nu! Hey! Jeg tror, at jeg ved, hvor vi kan få noget mad. Fedt. Jeg tror, jeg kender et sted, hvor vi kan få noget mad. Kom, følg med mig. Everything I'm shuffling. Det var mig! Nej, Skal vi gå ned igen der? Jo. Morgen, så Jesper, du filmer, at de kommer gående. LOL! Alt den filmer! Godt. Nu. Kom, vi går ind og banker på. Tror du selv, han gider at give os penge? Det er altid et forsøg der. Filmer du? Filmer du? Ja. Vi tager ikke imod tilbud fra døren. Det var jeg nu så. Vi skal ind nu, okay? Okay. Hey, den filmer. Gør den. Det ved jeg ikke. Du er fucking idiot. Nu. Hvad gør vi nu? Det ved jeg ikke.